Simpelthen dagen forrygende. Vi har været ved fiske her et kvarter eller sådan noget lignende, Rønne. Ja. Og så står der allerede der rykker noget så voldsomt. Og hvad har du et forsigtigt skud på, hvad det kan være for noget? Så det er en jacks. Ja, sådan. Og en 10-12 kilo. Sådan. Eller 4. Nå. Ja, skal der fandme se her. Så skal det nok blive en god dag, det er jeg sikker på. Så. Med nu. Men det er dejligt, og det er sat dernede, men jeg tror, det er en god fisk. Den vejer mindst et kilo eller to. Men det er mere spændende at se, når den kommer op. Bare en fugle, den tager. Ja, sådan. Skal vi se, det ser satme godt nok ud, Rønne. Og er der tosset, mand? Opla. Vi tager lige... Ja, ved du hvad, det ser sgu godt ud her. Dejligt, ikke? Ja, du tosset, mand. Vi tager lige vægten en gang, så vi lige kan få vejet den, ikke? Jo. Jeg tror nok, den skal nok veje en 6-7 kilo, den der. Så blev vi endelig vågen, da du blev ruske i kæppen. Det tror jeg lige på. Vi var med her, så sindssygt efter sådan, vi to til sammen har lige fanget 6 bar der på 12 minutter. Er du sindssygt? Og godt nok nogle strikkebind, men og så nu sidder vi så og har fået en jackspor her. Det er jo heller ikke det værste. Jeg skal lige afprøve min nye stang. Ja, sådan kan det noget det her, men det er en lille en, der er ikke så stor. Sådan, så har vi Allan igen. Igen hedder det ser lidt mere alvorligt ud. Det andet endte jo alligevel med en avnfisk. Den rykker jeg ikke. Hvad så, Allan? Den kan godt bøje sig, den stang der. Ja. 12 kilo. Allan, hold den lige herovre, så vi kan kigge. Øj, den er fin. Godt gået, Allan. Ja, tak. Nå, det er deroppe, jeg for helvede, mand. Og så her har vi lige vores lille søde hotel her. Hotel Avila, hvor vi har boet her næsten hver eneste gang, vi har været hernede. Har vi sådan set boet her. Det er sådan i 3 etager, og der er 3 værelser på hver etage. Det er 9 værelser, det har alle sammen så en havudsigt her. Det er super lækkert. Så kan vi sidde og spise lige her foran. Det er noget der. Og den med lige op og vise tænder en gang til. Men så må du bare vise den, men det er der bestemmer, Rønne. Du skal ikke komme her. Indtil videre, ja, skal fandme ikke komme her og tro, den er noget, så. Så kan vi at være hende. Der skal du se, det er du så du lige dyret. This is the stomach. Ja, yes. Ja. Jeg æder med. Godt nok sige, den er ostefuld nu. Er det sindssygt. Ja, et du frisk. Skipper er fat i den her. Og prøv at se, om vi kan få den genudsat. Så det bliver dejligt. Så kan vi kun sige tak for kampen. Hvad så, Mr. Rønne? Det var ikke så dumt at starte dagen med det. Det var en hurtig start. Ja, klokken den er 8. Vi har været ude og fordi få sat grejerne og så videre, og så bum. Sådan der. Så kan det ikke gøres bedre. Nej. Når man skal være med på første klasse, så er det sådan, det skal gøres. Så har vi mester i egen person i aktion her. Yes. Langsomt med sikkerhed. Så er vi tilbage til Allan. Og vi har kun fisk i en time cirka, så har vi nummer 2 sejlfisk på. Ja, må sige. Det har ikke været en helt forgæves tur, det her, vel? Nej. Det er dejligt at mærke, at du skal kigge. Yep. Jeg ser tilfreds, han ser ud. Vi ser lige, om vi kan fange fisken lidt senere. Så nærmer kampen sig i sin afslutning. Allan, han har pumpet den hårdt, men bestemt ind til båden. Så vil skipperen skulle lige ruske lidt.
Det var en fin sejlfisk, Allan fik. Nu kører det simpelthen igen. Det er med sejlfisk nummer 3 nu. Hvad så, Røgne? Kører det, du? Er det rigtig rundt, mand? Og det må vi da sige. Det er 2 timer siden, vi stigte med ud af havnen, og det tog en time at komme herud til, så vi har fisket en time, og den 3. sejlfisk, vi står med nu her. Det er da fuldstændig imponerende. Lige ved at være der, kommer forfanget op her. Ja, så det. Lige ved at være der. Ja. Hej! Hej, oplag. Katten er mand. Det var dejligt lige at få sådan en par jump med. Ja, kan du fandme tro, du. Skal også love dig for. Du bliver helt vildt. Jeg sagde mig til der. Og skal Rønnes fisk genudsættes her. Super, deluxe. Super. Adios. Adios, amigo. Ja, det er fandme dejligt. Super. Tillykke med det, Rønne. Det var godt. Super. Hvad så, Allan? Har vi noget på krogen igen? Det er hårdt at være stjerne, du. Ja, du er fandme på skærmen hele tiden, dog. Det kan vi nemt ordne. Hvis bare vi holder sammen. Så er den lige der i vandet. Vi kan lige se den bag ved motoren. Ja, der er musik til arbejde her. Så har vi jo bidt igen. Rønne og mig, vi er ude på en hård dag i dag. Det er hårdt arbejde. Ja. Og det her, det er simpelthen sejlfisk nummer 5 nu. Er der rigtig rundt, mand. Og det kører sgu godt, det må vi sige. Ja. Kampen nærmer sig sin afslutning her. Den har lige hævet båd og Rønne og det hele vejen rundt 6 gange. Så det er helt vildt. Ja, det er fint. Den er flot dernede. Du er også, mand. Ja, det er rigtig fin møgdyr, du. Du er der. En fin sejler, du. Ja, kommer ned, du. Lad os se. Og nok til skiberen her, du. Så får vi tjekke på det. Ja, det går stærkt, du. Sådan der. Ja, skipper I så nice fisk, ja? Ja, jeg kan ikke rigtig se den. Nu må lige vente lidt. Ja, sådan er det. Skipper, smile. Hola. Sådan. Hey, beautiful. Sådan, super.